Norgeltunnelen under jernbanen er en flaskehals mellem havn og by. Nogle af byens vismænd tager på udflugt til Amerika og ser, hvordan der kan laves om derhjemme under de små forhold. Småfolks huse glemmer man at få med på modellen. Man taxerer, og man eksproprierer, man ekspederer, og man protesterer ikke. Byens turistkontor får bekymrede og deltagende henvendelser fra tyske turister om de store krigsskader, byen må have lidt. Når ikke? Ach so. Projektet fremvises gerne for delegationer fra ind- og udland. Først, størst, bredest, Thomas B. Trigesgade, Odense.